dine smil giver mig styrke. Du ved, hvad du vil. Jeg dropper mine maskespil. Du har våbet dig ud af et batter med åbne sensor. Så længer jeg, længer jeg, danser vi sammen for første gang. Så længer jeg. Også direkte. For at gøre det har vi jo altså, jeg har lige taget mit instrument på for, tror jeg ikke skruet særlig højt op, men for at vise, at vi rent faktisk spiller for jer med det samme. Og til det har vi blandt andet den her maskine, jeg godt lige vil snakke en lille smule om. Det er Jørgen Emborgs lille maskine her, den kan lave alle mulige lyde, derfor alle de mærkelige lyde. Har du en god? Nej. Det var meget god. Det kan man altså lave i virkeligheden. Nå, men det vil vi nemlig godt have også lige svaret på, fordi I mange udsendelser, der spiller man playback, men det er et af de principper, vi har haft her i direkte, det er, at når vi sender direkte, så skal musikken også være det, og vi snyder ikke med det playback. Og så tror jeg, at Erling har fundet et spørgsmål til